fra patrulje med politikommissær Jus. Ja, goddag. Og jeg vil ikke komme til at få patrulje til det kaldeste i det her lort. Men vi skulle høre nogle ting om, at der er nogle farlige røv og pusher og hånd her i området, som vi skulle ud og fange prøve i hvert fald. Og vi skal lige være enige med kameramanden om, at hvis der sker noget, så ringer efter en ambulance. Godt. Kom med og kig. Ja. Gå og sniffer det. Så kom. Ja. Jeg er også lidt på, vi har det. Ja, selvfølgelig har jeg. Hvem du? Yep. Godt. Ring efter en ambulance!